5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. I december 2018 blev Delfini 1, Aarhus Universitets første satellit, sendt med en fragtmission til den internationale rumstation. Nu er tidspunktet så kommet, hvor den lille satellit skal sendes ud i rummet. Opsendelsen af Delfini 1 skete med en Falcon 9-raket fra Cape Canaveral i Florida. Selve opsendelsen blev overværet af studerende, som har været med til at bygge satellitten, og som I kan høre, var meget begejstret for oplevelsen. Woohoo! Goodbye, Delfini! Yeah. Goodbye, Delfini! Woohoo! Delfini blev derefter fragtet til rumstationen i Dragon-modul, som I ser forbundet til rumstationen her. Delfini skulle derefter tilbringe cirka 1,5 måneds tid i astronauternes varetægt, inden den kunne sendes ud på sin egen færd i rummet. På dagen for udsendelsen var ansatte og studerende fra Aarhus Universitet samlet for at se med live, når astronauter på den internationale rumstation skulle udsende Delfini 1. Dagen startede med en kort introduktion af projektleder Victoria Antocci, som fortalte lidt om missionen og om forløbet. Nestor Macano, som har ledet arbejdet med kommunikationen til satellitten, gennemgik derefter nogle aspekter af den vigtige del, som snart skulle i brug. Klokken 13 dansk tid blev der stillet om til live-transmission fra den internationale rumstation. Og kort tid efter kom det store øjeblik, hvor Aarhus Universitets første satellit blev sendt ud i rummet. 4, 3, 2, 1, now. Now? Okay, they don't hear me. Okay. Efterfølgende blev den succesfulde udsendelse fejret med et glas champagne. Næste skridt, og måske det mest nervepirrende af dem alle, var da der for første gang skulle etableres kontakt til satellitten. Dette skete fra kontrolrummet nogle timer efter udsendelsen. Herfra kunne kommunikationsantennen styres og rettes ind mod satellitten, når den passerede hen over himlen. Her ser I nogle billeder fra testfasen, hvor antennen, som står på taget af en universitetsbygning, følger en satellit. Holdet var samlet og fulgte spændt med i de 10 minutter, hvor det var muligt at få kontakt. Desværre var der, som der ofte er, lidt problemer, og der blev ikke skabt kontakt de første par gange, det var muligt. De studerende og teamet bag var dog fortrøstningsfulde, da der kunne være mange gode grunde til, at det ikke lykkedes, og de ville prøve igen og igen, hver gang satellitten kommer forbi. Delfini 1 vil nu være i kredsløb om jorden i cirka et års tid, inden den vil brænde op i atmosfæren.